mig væk. Intensiteten rammer mig. Sidder fast i en farlig leg. Jeg må skynde mig. Få mig væk. Intensiteten rammer mig. See, I live in that apartment building across the street. I get up in the morning, come over here at 8, make me some coffee, read my paper, and kill time. Occasionally somebody will pull the driveway, asking for directions. All the good activity is gone, and we're just sitting here now. And now it's down to a ghost town, a ghost county. Kan du se det på mit fjes, kan du se det på min skrøbelighed? Kaster med sten, smadrer et vindue. Jeg gør det bare for at kunne falde ned. Jeg klapper og drikker ud. Jeg skal nå klokken 4 toget. Tæsker tilfældig ord af fabrikanteri. Du siger jeg skylder dig noget. Du kan få det bogstaveligt betalt. Når jeg ingenting har, gør det ondt i mit hoved. Det er som om der er noget der går galt. Det er som om der er nerve der er sat så fast. Så mit øjenbryn hopper og hopper i takt. Det svogelste kabin der sætter mig i skakmat. Jeg er slået ud på hjemmebane. Jeg er brændt. Hvem er der koldt vandshanen? Få mig væk. Intensiteten rammer mig.